Transformationen af en skole, en organisation til at arbejde som professionel læringsfællesskab, det er en stor og langstrakt kulturel forandringsproces. Det at udvikle de professionelle læringsfællesskaber på en skole er den helt afgørende motor for at udvikle den professionskultur, som vi har brug for på skolerne og kunne løfte de svære opgaver, som vi står med i dag. Jeg har snakket med lærerne og pædagogerne løbende op til mødet, hvad de sådan har gjort sig af tanker og overvejelser, hvad de kunne se af muligheder for at få en fornemmelse af, hvad tænker personalet. Det er rigtig rart, at han er lydhør over for, hvad det er, vi fortæller, hvad er det, vi ser. Det gør også, at, ja, at refleksionerne kommer og sådan nogle forskellige ting, men at vi har en fælles gang at gå på. Jeg har været sådan lidt udfordret på deres fastlåsthed, på den struktur, de har i forvejen. Det var også lidt den, jeg udfordrede, men jeg blev også klogere undervejs i mødet på, at den kan også noget i forhold til de børn, vi allerede på nuværende kender. Jeg synes rigtig meget, at faglig ledelse kræver mod ind i at gå ind i det, der er svært, og der, hvor det er kompliceret. Det, man ikke giver rum, det, man ikke giver tid, det, man ikke giver plads, og det, man ikke giver opmærksomhed, det vokser jo ikke og udvikler sig ikke. Så hvis man satser på samarbejdet, så må man give tid, rum og plads til samarbejdet. Når man udvikler en skole og gerne vil udvikle undervisning, så kan du ikke bare starte med at udvikle undervisning. Du er også nødt til at udvikle den struktur rundt om i organisationen, der gør, at du kan gøre det. Og noget af det er, at medarbejdere er trygge ved at se hinandens undervisning, eller at ledelse ser undervisning, og at man godt kan se det, uden at det er virkelig farligt, og man kan spare om det, uden at det er farligt, og handler om ens ansættelse. Ikke? Vi lavede det, vi kaldte rammen omkring undervisningen på vores skole, hvor vi sammen udarbejdede en række retningslinjer for, hvordan vi synes, undervisningen skulle tilrettelægges. Helt ned fra, altså, hvordan den enkelte lektion skulle bygges op, til nogle måder, hvorpå eleverne blev involveret i deres egen læringsarbejde. Når lærerne eller pædagogerne afprøver det, de har sat sig for ude i praksis sammen med eleverne, så blev det også klart for os, at vi også skulle være helt tæt på der som ledere. At vi skulle være ude og observere, så vi har indlagt planlagte observationer, hvor vi kommer ud i klassen og kigger lige præcis efter de tegn på læring, som Tino har sat sig for, at vi skal kigge efter. Fordi vi faktisk oplevede, at det var rigtig, rigtig svært at blive konkrete på, altså både for medarbejderne, for lærerne eller pædagogerne, men også for mig som leder, der sad og skulle lede den her læringssamtale. At nå derhen, hvor vi faktisk kunne sige, det her og det her, det ser vi. Det har en effekt, eller det har ikke en effekt. Det blev meget hurtigt en løs snak i øst og i vest af noget, som vi alle sammen kunne synes var rigtig spændende. Men når vi sad på bagkanten af læringssamtalen, så kunne vi faktisk ikke sige, at vi havde noget konkret, som vi kunne gå ud og arbejde videre med ude i praksis. Eller at vi havde noget konkret om det havde haft en effekt eller ej. Så der valgte vi også at inddrage fokusgruppeinterview med vores elever, og har gjort det sådan hele vejen op med de alleryngste og helt op til de ældste, og har gjort os nogle erfaringer med det, har lavet en ramme for det også, hvilke spørgsmål kan man stille, og vi har arbejdet med at filme det, både at filme fokusgruppeinterviewerne med eleverne, sådan så vi kunne tage det ind i læringssamtalen. Og grundlæggende så handler det om at ændre en skole fra at være i en privat undervisningskultur til at komme over og være i en fælles læringskultur.